Vi glæder os til spejdernes lejr 2030 i I 2030, der kommer Spejdernes Lejr til Silkeborg. Vi glæder os til at byde tusindvis af børn og unge velkommen lige her i Danmarks outdoor-hovedstad. Det bliver en fantastisk oplevelse for alle dem, der skal med på lejren. Men også alle os andre kan glæde os til at komme på besøg og prøve nogle helt fede aktiviteter og opleve den her lejrstemning. Ja, der er faktisk tale om intet mindre end Nordens største spejderlejr. Vi er både meget glade for og stolte af, at vi faktisk får lov til at byde spejderne velkommen fra hele Danmark. Og faktisk også fra store dele af verden. For vi har så meget til fælles. Vi er ikke i tvivl om, at naturen den kan noget helt særligt. Når vi er udenfor, ja, så er der højt til loftet og plads til stærke fællesskaber. Vi kan lære så meget i og af naturen. Og vi ser frem til at dele vores smukke natur med en kæmpe flok, der er lige så vilde med den, som vi er. Og vi glæder os til at byde jer alle sammen velkommen i 2030.